måde at opleve verden? Drømmer om fred i verden. Jeg drømmer om at opfinde en eller anden genial ting. Jeg drømmer om, at krigen vil stoppe i de andre lande. Jeg drømmer om sådan en landsby med sådan nogle små søde dyr. Jeg ønsker, at den nye skolereform bliver lavet om. Jeg drømmer om, at der er plads til alle, og alle kan være sig selv. Jeg drømmer om alt muligt.